Hvert år forsvinder 9.000 danskere. Mere end halvdelen bliver fundet inden for en måned. 6 bliver aldrig fundet. Jeg står i dag her ved Borg Fiskersø i Møgeltønder. Dette var et af John Fiskers foretrukne fiskesteder. Johns venner, Jens og Paul, så sidst John Fisker natten til den 26. juni 2001 under en fisketur, hvor gutterne var samlet nær Borg Fiskesø. John Fisker forsvandt fra den ene dag til den anden og efterlod sine nærmeste i uvished. John har snakket tit om at tage ned til noget oversigtet for at fange guldmakrel. Hvor er John Fisker? Det kunne godt tyde på, at John tog til Nordseekysten. Vi tager nu til Tyskland for at forhøre os i de nærmeste fiskebutikker, om der er nogen, der har set eller hørt om John Fisker. Den kenne ich gleich. War hier in 2001 und hat Karten für Fischplätze in Dänemark und Deutschland gekauft. Sporet af John Fisker fører os til diverse fiskesøer i Danmark og Tyskland. Vi vil forhøre os ved de nærmeste fiskesøer for at finde oplysninger, der kan lede os til John Fisker. John Fisker, ham kender jeg godt. Han kommer tit ved min fiskesø. Han er en meget rolig mand. Holder sig lidt for sig selv. Han er rigtig glad for et fisk. Jeg tror faktisk, jeg har en adresse på ham. Jeg kigger lige. Jo, her er en af hans seneste indbetalinger. Jeg kan lige skrive adressen ned til jer. Dette er adressen, vi har fået udleveret af fiskemutter Bodil Jensen. I denne skurvogn burde John Fisker befinde sig. Goddag. Arne Hansen, forsvundne dansker. Træffer jeg John Fisker? Ja, det er med. Har du lyst til at tale et øjeblik indenfor? Så giver vi udenfor. Ja, John Fisker, du er meldt forsvundet af de to kammerater, Jens og Paul. Nå. Du forsvandt pludselig i år 2001. Hvad var grunden til denne pludselige forsvinden? Jeg skulle ud fisk. Du opgav hele dit liv, hele din familie og dine venner, fordi du skulle ud og fiske. Jeg kan godt lide at fisk. Har du nogen intentioner om at blive genforenet med din familie og dine venner, Jens og Paul? Jeg vil godt tage ud og fisk. Det lykkedes os at finde John Fisker i live. Han er nu blevet genforenet med sine to nære venner i Møgeltønder. Næste gang vil vi se nærmere på Grete Juhls pludselige forsvinden.